Hej. Nej, 2 sekunder. Hallo i stort alle sammen. I dag er vi kommet til det svenske Højland. I dag, Kvalmes Køkken, er vi simpelthen taget til Sverige. Vi skal komme i et med naturen. Kvalmes Køkken i Sverige. Og i dag har vi simpelthen et nyt medlem med på prøve her. Mads, der simpelthen skal vise sine tricks op i den svenske natur og sine tricks her på YouTube. Jeg skal give dem lidt tips og tricks. Ja. Jeg har en del med i bagagen. Vi har knive. PTSD, masser af PTSD. Et falkeblik. Ja, et falkeblik over den svenske natur. Det skal fjernes. Ja. Det skal fjernes, det der. Ja. Det skal... Går vi først ind og handler, eller først ind til den næste? Altså, hvad fanden er det her? Det er Arla. Det er dansk. Jeg kan lige virkelig gå ud for. Hvor mange er der sådan noget? Det er ret mange. 1000 gram. Kilo kødboller. Og så skal vi have noget brød til pølserne. Det var herovre. Ja, ketchup herovre. Hvad må ketchup? Det er da genialt. Ellers, vi kan heller bare have sennep. Så, okay, så vi laver American hot dogs og dropper Remo. Så vi laver ketchup og sennep. Ketchup og sennep, det kan vi godt. Så lad os lige finde den billige. Heinz ketchup, bum, sennep, så er det fucking hot dog. Nej, glem det. Vi skal have mango habanero sinapi. Du er for vild, mand. Det skulle lyde sgu da fucking godt. Mango og habanero, mango chili sennep. Jeg synes ikke engang, han fortæller, at vi filmer det. Det skal vi finde med. Hvorfor? Altså, Hvor er det godt, du trykker på den røde knap, mand. Hjælp mig dog. Det er let betonsav. og en bajonetsav. Kalle har lavet en kønsoperation. Små økser. Piger, der er noget værd. Prøv at se den her mini-økse. Det er fucking piger. Du får det her at få et ansigt, en pik. Mads, jeg fucking smadrer dig med det. Nå, du gør ind det på. Den der væk, jeg mener. Du gør ind det. Mads, lad være. Kom nu, Stavanger! Stavanger! Au! Jeg lugter andet. Nej, hvor er det stinkt. Det er fordi... Jeg gider ikke gå og være vred. Jeg kan sgu da godt forstå en skred. Vi skulle skilles ligegyldigt hvad. Så skidt med ham, hvis bare hun er glad. Men det der virkelig syger mig, det er jeg ved hun hygger sig med sin skumle sko og kaj og ikke tænker spor på mig. Det er derfor, Mads, du skal bare drikke, og så kører. Jo. Så kan vi bruge det til lægning til forsætningen. Også nede i hullet der. Prøv at se det. Alle mine venner har samlet om mig. Alle mine venner, de efterkommer. Yes. Hej igen. Efter lang køretid, lang køretur for at finde det perfekte sted, hvor vi ikke er omkring omverdenen, hvor det bare er os, og hvor vi kan gøre, hvad fuck det passer os. Så har vi kørt herud, vi har fundet en dejlig skov med mosbund, og jeg tror, det er her, vi slår ned for i nat, og lige nu er vi i gang med at bygge en shelter. Så lige nu pt, så står det på shelter og druk. Det er det. Og klar, den skal ligge herovre bagved. Lige der, hvor... Her er snittet. Her er Emil.
se, der er sådan en bøj nede i den. Bare kan tættere på, ja. Så er vi nogenlunde landet. Vi var ude og fælde lidt, fundet lidt brænde. Så er vi i gang med at lave nogle vægge. Vi har købt 500 søm. Var det ikke 500? Jo. 500 søm. Så nu er vi egentlig bare i gang med at lave en lækker væg, så vi kan holde varme i nat og prøve at isolere lidt. Jeg har allerede fundet 5 sjældne fuglearter med min trusty focus kikkert. Jeg har også fået drukket på øl. Jeg har fundet det hvidhovede spidsbryst. Der er ikke så mange af dem tilbage, især ikke her i Sverige. Men vi ser frem til det. Vi mangler egentlig bare at få sat noget mere væg på, og så skal vi have noget præsending over, som vi har liggende over. Jeg tænker, at vi kører en lille timelapse på den. Ja, det er bra. Du skal stoppe den. Ja. Stop. Nej. Hvis jeg ikke må tage mit kikkert med, gad jeg i hvert fald ikke. Det må du godt. Men du må kun dig. Så vi er i gang med at isolere, så vi ikke fryser i nat. Hvis idé var det? I hvert fald ikke herinde. Kigger vel så der. Vi er i gang med noget vildt noget. Ja, lige nu, der har vi lige så stille lavet vores vægge, hvor vi bare lige skal isolere med noget gran. Og lige nu her, der har folket faktisk gået på nogle andre missioner. Altså det, de gerne vil lave. For eksempel Kalle, han er i gang med at holde bålet i gang, så det ikke dør. Og Mads, han er sur. Jeg ved ikke hvorfor. Du kan få zoome ind, hvis du kan kigge. Ja, han ved ikke alt. Hjort Ja, han er jo gået i gang med et eller andet ansigtsmaling. Og mig, jeg er i gang med at bygge noget, som vi kommer til at se senere, hvis det kommer til at fungere i hvert fald. Prøv at vente og se, når du ikke kan se mig mere. Kender I ham? Så update er, at vi er ved at være færdige med at bygge shelter. Det eneste, vi mangler, det er at smide forsending på. August er i gang med at bygge en stol. Ja. Vi har lavet nogle hjemmelavede snaps, som vi lige får lov at se her. Det er rød bødejuice. Det er bare små flasker. Pattedyr kan ikke mærke... Er det sådan noget? Ja. Det er sjovt, det hedder Blue Peak Vodka, men vi har ikke valgt noget, der er blåt. Og nu har vi tænkt at smage det, og det her det er chili-snapsen, som mig og Hjort skal smage. Okay? Så rammer den. Den er stærk. Ja, den er stærk. Ja, den. Okay? Ja, så tager vi den alle sammen. Stærk, mand. Så hold my beer. Hold my beer. Ja. Ej, jeg er dårligt til stærk. Men jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad fuck det smager af. Jeg synes, det smager meget peberrødt. Ja. Du kan ikke på hånd. Det lugter fiskfrit, eller hvad? Ej, er det fisk? Vil du ikke etablere, hvad der sker, Kalle? Jo, aftensmaden står på 1 kilo kødboller. Giv mig nu bare! Over bål selvfølgelig. Stik mig den smør, mand. Hold op din botmark her. Stik mig smør i. Du kan spise det. Ja. Ja, det er fint. Ja, er der bare lidt shitboller? Eller er der mere på, kan jeg tage? Ja, det er fint. Hvor er den anden hammer? Nej, det er den korte med. Skal vende om. Vi starter med at sætte det stramt her. Vi hammer fast her. Dreng, ja, vi sætter vores side først. Men sæt det sådan stramt, ikke? Du kan lige. Klokken er 10 over 6 lige nu, og vi er så småt ved at være færdige med lejren. Så derfor tror jeg, at vi skal have en lille house-tur på campen. Følg med her. Du går ned, det er indgangen til selve Sukasa. Og bålstedet her, der er så en dum idiot her, bum, som så har dræbt bålet. Men du kommer videre ind her, bum. Her er alle vores tools, altså der er smøger, nu er værktøj ligesom i brug, men hammer, stemmejern,
bum, en sav, søm, det hele pis. Herinde, det er her vi sover, det er her vi holder varmen, når vi skal i seng, når vi er helt ballade. Hey som familier. Vi har 2 shotflasker i omløb, mig og Kalle. Vi tager et ordentligt shot, så kører den videre til sidemarkeren. Efterfølgende, så kører den fra sidemarkeren næste sidemarker. 3, 2, 1, nu! Det ved evigheden. Jeg skal ikke stoppe det her. Vi skal få gode. 3, 2, 1, nu! Det her, du kunne... Jamen, i stedet for at gøre det, så tager jeg jo smør den i træet. Du sprøjter kraften på det igen. Er du færdig? Nej, du ødelæg! For satan! De ødelæg fuldstændig dagen, og hvad så? Nej, for... Og hvad så? Hvad? Og hvad så? Det er fint. Jeg er fuldstændig ligeglad! Og hvad så? Pis af, mand. Nej, jeg fucking... Pis fuck af, mand. Du må gå ind i fucking bålet, så! Kan du fatte Du det, gå ind i fucking bålet! Gå ind i bålet! Der er pirater på det sted. Så er vi... Vi skal ikke snakke om det. Nej. Vi er lige stået op. Pøls. En halv time siden. Skal jeg forklare, hvad der sker? Ja. Vi skal spise surstrømning nu. Nej. Det er faktisk næsten det samme som kajsild. Nej. Jo, han smager nu. Ind i munden. Det der, det putter jeg ikke i munden, det kan jeg ikke. Bare en lille bid, bare sæt det ind i munden, så du ud af hente vand. Nej, du har vand. Jo, der er. Men nu har jeg magten. Ej, Michael, for helvede. Øj, nej. Hvad mener du? Jeg kræfter ikke bare saltvand. Jo, det gør. Okay, ja, okay, det var klart. Det er sådan tykt noget, mand. En gang. Jeg har meget mad i munden. Så er vi her og afsluttet. Hvad? Yes, det var vores sheltertur til Sverige. Ja, jeg er ked af, at I ikke får lov til at se vores grimme kameramand, men sådan er det. Selv tak. Ja, skal vi tage den om? Det var eddermame med noget lort at sige. Det var vores sheltertur til Sverige. Vi er kommet sådan nogenlunde helskende hjem. Der er en, der har lidt kvalme. Men ellers har det været en fornøjelse af en tur. Tak for den gang. Så må I skrive ned i kommentaren, hvad I synes om vores nye medlem. Ja, I må lige skrive om, hvad I synes om. Om man skal med, eller han bare skal ud. Pas på det. Ud der! Skide godt. Det skal... Slut! Jeg har gjort min knaller klar på den, så tager jeg væk herfra ned på byens dansebar. Ingen her kan stanse mig. For jeg har brug for en sving om et blowjob og en masse.